Det har jeg ikke gjort. Nu løber de igen. Hvad så, Linné? Hvad er det her? Kom så! Thank you.
Kom nu, Linnea. The Doctorian. Kom så. Bonustur for René. Hvad så, René? Kom så, Linnea. Filmer det? Det ved jeg ikke. Ikke finisher nu. Kom så, Linnea. Kom så. Hiv så. Ja, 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 ja. Kom så. Hiv. Ja, kom så. Sådan, Linnea. Kom så. Sidste, kom så. Ja.